Hej med jer. Den 10. juli, der skal I komme herned i Storesal i Musikhuset og høre den brasilianske pianist, komponist og sanger Elaine Elias. Hun er en fantastisk jazzstjerne, som kommer til Aarhus for at spille med Aarhus Jazzorkester. Elaine har udgivet over 30 plader i eget navn. Hun har spillet med alle de fede, Herbie Hancock, Chick Corea, Steps Ahead, Breaker Brothers, Joe Henderson, Toots Thielemans, alle mulige andre. Hun har vundet Grammy'er og priser i hele verden. Og nu kommer hun til Aarhus, og vi glæder os så meget i Aarhus Jazzorkester til at optræde sammen med hende. Så kom herned 10. juli, Storesal i Musikhuset.